Ja, vi vil se på, hvor man kan se eksempler på Viris spørgsmål, og måske også lure lidt i algoritmen. Og et af de steder, man kan kigge, det er her på deres stem collection, og jeg skriver adressen i videoen. Og jeg skriver den også ned i beskrivelsen, så der kan man også finde den. Og her der kan man lede efter spørgsmål på forskellige sprog. Man kan godt se, at firmaet er fra Catalonien. Der er meget på katalansk og spansk, men der er der også noget på engelsk, og der er også en lille smule på tysk. Lad os starte her med under engelsk, Viris Team. Viris Teamet har selv lavet nogle eksempler på spørgsmål. De er ret gode at kigge i. Og når man skal se dem, så skal man gå ind under Preview. Vi kan jo for eksempel se på den her preview, så ser man, så kan man afprøve den. Vi kan se her et eksempel på noget mere grafisk, der er med her, og så passer den her funktion graf, eller passer den her graf med funktionen fx lige med e i x'te. Og så svar nok. Det var god nok. Og så må man lige gætte sig lidt til, hvad der står her. Det er noget med, at man kan få vist det korrekte svar her, tror jeg. Og her kan man få et nyt spørgsmål. Ja. Så her er en del, hvor man både kan se, og man kan også se algoritmen. Det er jo nok så interessant. Så kan man lure, hvordan de har gjort. Så kom den frem. Så kan vi se her i algoritmen, at der bliver defineret, vi definerer en funktion, f tilfældig i den her liste. Og den er defineret på den her måde, f parentes kolon lige med. Det vil sige, hver gang at man kalder funktionen f parentes, så bliver der genereret et nyt tilfældig funktion fra den her liste. Så herinde der g bliver en tilfældig funktion fra listen her, og h bliver en tilfældig funktion fra listen, eller den vi lige har valgt g her. Ikke? Og så plotter man grafen for g, og så bliver der spurgt her om g og h er ens, og det vil de så være cirka halvdelen af gangene, vil de jo være ens. Så r, variablen r, den vil være enten sand eller falsk. Kan vi se hernede, der er to eksempler. Et eksempel på, at g er cosinus x og h er cosinus x, det vil sige, at de er ens. Så r er sand, og her har vi et eksempel, hvor de to funktioner er forskellige, så derfor så er r false. Og det er den her, variabel r, som bliver refereret heroppe i det rigtige svar, det er. Ja, så her blandt Viris-teamets egne eksempler, der kan man finde noget. Og så kan man faktisk også finde noget i den her UPC. Kigger vi lige. Her kan man se, der ligger rigtig meget. Det er sådan måske en lille smule for avanceret matematisk, men man kan da se, hvordan quizzerne er bygget op. Og der kan man også få lov til både at afprøve og se algoritmen. Der er også den, der hedder Escondido Charter High School. Der kan man også få lov til både at se, afprøve quizzen og se algoritmen. Og så er der også den der Core Focus on Math. Der er rigtig mange. Der er 849 spørgsmålskvizzer her, quizspørgsmål. Og der er altså mange godbidder, men desværre så kan man ikke få lov til at se algoritmen. Man kan kun ligesom se, hvordan quizzen ser ud. Men det kan man jo også få nogle gode idéer til, hvordan man kan gøre det. De har blandt andet noget, de kalder word problems. Så det kan I selv kigge på. Og det endelige tysk. Der har de faktisk her under BRG Landeck,
Der er faktisk også nogle gode quizzer, man kan se på her. Og der er også i vores, man kan sige, vores matematikområde, som vi er interesseret i. Og dem kan man få lov til både at afprøve og se algoritmen. Så det er i hvert fald nogle gode steder. Så her kan man se, og så kan man selvfølgelig gå ind i vores egen Moodle Viris installation. Lad os se på nogle eksisterende quizspørgsmål og kigge på koden også. Her i spørgsmålsbanken under standard for KVUC, der ligger der faktisk sådan noget. Nogle, der kan være meget gode at kigge lidt på. De er sådan lidt eksperimentelle i det, nogle af dem. Men jeg vil vise en, der ligger under lineære funktioner. Nemlig den allerførste, den her lineære funktion grafgenkendelse. Lad os lige se, hvordan den virker. Så her får man altså et spørgsmål om, at man på tre forskellige grafer skal vælge den rigtige forskrift. Så her har vi for eksempel den her, eller nej, det har vi vist ikke, men pyt, lad os bare sige det. Jeg svarer bare noget tilfældigt her. Og så får jeg noget respons. De to første var forkerte, og den sidste var rigtig. Og så får jeg noget respons på, at jeg skal huske, at grafen får en lineær funktion, bla bla bla. Og jeg får også de rigtige svar hernede af. Og som altid kan man prøve forskellige tilfældige opgaver. Så her fik jeg en ny en. Ja, jeg lukker forhåndsvisningen, og så går vi ind og kigger på koden. Allerførst så kan vi se, selve spørgsmålsteksten, den står heroppe. Og hernede kan vi så kigge i algoritmen, men inden vi lige gør det, så går jeg lige ned og ser, at der er udfyldt spørgsmål 1, 2 og 3. Og der står nogle variabelnavne, eller der er nogle variabelreferencer. D1, D2, D3, det er faktisk graferne. Og svarene står der også, fordi det er jo dem, der skal stå i drop-down-menuen. Så her står, at grafen svarer altså til den her funktion. Der er igen en variabel her, hashtag F1. Det er den forskrift, der svarer til grafen D1. Og hashtag F2 svarer til D2 og så videre. Men lad os prøve at gå ind i algoritmen her og kigge, hvordan det ser ud. Så er vi kommet ind, og vi kan se her, at der står kommentarer. Det er alt det tekst, der står med rødt. Det er ikke en del af koden, men det er en forklaring til koden. Så vi kan se, at allerførst så bliver der altså valgt tilfældig hældning på de to første funktioner. Positiv hældning til de to første funktioner. Det er altså A1, det bliver et tilfældigt tal mellem 1 og 5, og A2 også et tilfældigt tal mellem 1 og 5, men den bliver ved med at vælge A2, indtil A2 er forskellig fra A1. Fordi vi er nødt til at sørge for, at de to grafer er forskellige, så vi sørger lige for, at de har forskellige hældninger. Og så den sidste graf, den skal have en negativ hældning. Så den vælger vi som et negativt tal mellem minus 5 og 1. Og så genererer vi skæringspunktet med y-aksen, og det bliver defineret på en lidt anden måde. Der står nemlig b parentes kolon lige med tilfældigt tal mellem minus 3 og 3, så det kunne jo godt være 0 faktisk. Men når det står defineret på den her måde, så hver gang vi refererer til b parentes, så bliver der dannet et nyt tilfældigt tal mellem minus 3 og 3. Så hernede får vi så en funktion f1, som er a1 gange x plus b, parentes, som bliver altså et tilfældigt tal mellem minus 3 og 3, og f2 på samme måde, og f3 på samme måde igen. Men da vi jo har sørget for, at hældningskoefficienterne er forskellige, så uanset om nogle af skæringspunkterne bliver ens, så vil de tre funktioner være forskellige. Og det er faktisk vigtigt at have med her. De skal være forskellige. Så har vi defineret vores tre funktioner, f1, f2, f3. Og så skal vi lige definere grafvinduerne. Og det bliver med centrum i 0,0 og 20 enheder bred og høj.
Så vi laver altså den her plotter, som bliver kaldt for S1, henholdsvis S2 og S3. Vi skal jo lave et grafvindue til hver af funktionerne. De skal jo ikke tegnes i det samme grafvindue. Så derfor er vi nødt til at have tre plotter kaldt her. Og så laver vi også lige tre plotkald. D1, det er plottet af F1, og D2, F2 osv. Og I husker, at D1, D2, D3, det var jo nogle af de variable, vi refererede til ude i Moodle. Ude i Moodle-værktøjet. Og der refererede vi faktisk også til F1, F2 og F3. Så, og hernede kan man jo så lige prøve af. Nu får vi dannet nogle tilfældige, og vi får faktisk også tegnet nogle grafer, dem kan vi ikke se, men jeg kan hente dem ind her. Der er en her, og en her, og en her. Ja. Så det var det her eksempel. Så vil jeg gennemgå et andet eksempel. Men inden jeg gennemgår et andet eksempel, så vil jeg lige vise, at man kan skrive feedback faktisk. Man kan give noget feedback. Både feedback på det rigtige svar, og noget delvis rigtigt svar, eller helt forkert svar. Så det kan jo være en god ting at gøre. Det næste eksempel, jeg vil kigge på, det ligger faktisk her under matematik B. Der har jeg sådan et eksempel her, hvor man skal vise, at man har forstået forskellen på differentialkvotient og funktionsværdi. Så her får man altså tegnet grafen for et andengradspolynomium, bliver det altid, og får tegnet tangenten i et grafpunkt. Og så skal man vælge en af de her tre, så det er sådan en multiple choice opgave, og der er kun en af de tre, der er rigtig. Og her kan vi se, at funktionsværdien i minus 5 er minus 3. Minus 5 er minus 3. Ja, den er god nok. Differentialkvotienten i minus 5 er minus 3. Nej, det er i hvert fald ikke rigtigt. Og funktionsværdien i minus 5 er 2. Det er heller ikke rigtigt. Så det er den første her. Sådan. Får man lige lidt respons. Vi kan lige prøve at høre det samme spørgsmål en gang til, og så kan vi jo prøve at vælge en af de forkerte. Vi kunne vælge den her for eksempel. Så får man en respons om, at man er kommet til at blande funktionsværdi og differentialkvotient sammen, og lidt forklaring. Lad os prøve at se på koden. Vi har her spørgsmålet. Og spørgsmålsteksten, den starter sådan set med en reference til variablen p, som er et grafvindue. Det er simpelthen plottet af grafen og tangenten og alt det her. Og et spørgsmål. Og der er kun et svar, der er rigtigt, og vi blander svarene. Og hvis vi lige springer forbi algoritmen og går ned her og ser det første svar, det som får karakteren 100%, det er sammensat af en hel masse variable her. En variable, der hedder tekst 1, og en, der hedder x1, og en, der hedder tekst 2, og en, der hedder k-svar for korrekt svar. Så det er fordi, det er sådan lidt kompleks svar. Der skal stå nogle forskellige sætninger blandet med matematiske symboler. Så derfor er jeg nødt til at sætte det sammen af flere variable. Hvis jeg kigger på nogle af de forkerte svar, de er på samme måde sammensat af nogle andre variable, og de har en anden, der får man en anden karakter. Her der bliver ligefrem trukket point, og man får en respons om, at man har blandet funktionsværdi og differentialkvotient sammen, og så har jeg også her en sætning, der bliver sammensat af variable. Og på samme måde her, der er flere typer af respons. Ja, lad os prøve at gå ind i algoritmen. Ja, så er vi kommet ind.
Og så kan vi se i den her algoritme, der starter vi simpelthen med at vælge tangentens røringspunkt, x1, y1. Og vi vælger det, så de to koordinater er forskellige. Så x1 bliver valgt tilfældigt mellem minus 5 og 5. Det sikrer jeg, at, så sikrer jeg, at, at røringspunktet er sådan cirka midt i grafvinduet. Eller i hvert fald kommer det ikke alt for langt ud til kanten, så man kommer til at se noget af tangenten. Og så vælger jeg y1, også tilfældigt mellem minus 5 og 5, dog sådan, at x1 og y1 er forskellige. Så her har vi det, der hedder en repeat-lykke. Det er faktisk en lykke. Den kører rundt i den her lykke, indtil y1 er et andet tal end x1. Og det vil jo den, det, der vil den slutte på et eller andet tidspunkt. Det skal man lige være sikker på, når man programmerer sådan nogle lykker her, at de ikke fortsætter uendeligt. Men det kommer den her ikke til, fordi på et eller andet tidspunkt, så vil man ramme ind i et andet tal end x1. Så vælger vi også en tangenthældning. Det er for at få nogle pæne tal, simpelthen. I stedet for at få grimme tal, så vælger jeg simpelthen røringspunkter og tangenthældning, så det bliver pænt. Og jeg vælger tangenthældningen d, sådan at den ikke er samme tal som x1 eller y1. Igen, så jeg kan skelne imellem for forkerte og rigtige svar. Så nu vælger jeg altså d. Jeg ved med at vælge tilfældigt tal d, indtil det er forskelligt fra både x1 og y1. Og da jeg tegner mine funktioner, jeg tegner det andengradspolynomier, så nu vil jeg vælge a, altså koefficienten til x i anden, den vil jeg vælge tilfældigt som et tal, der ikke må være 0. Så derfor så konstruerer jeg det på den her måde, at jeg vælger tilfældigt, om det skal være minus 1 eller 1. Jeg vælger altså minus 1, 1 som tilfældig faktor, gange med tilfældige tal fra den her liste. Og listen består af tallene 0,25 og 0,5 og så videre op til 1,5. Så nu får jeg mig altså et tilfældigt tal, positivt eller negativt, som har en passende størrelse. Og så jeg har valgt A tilfældigt, og jeg har min røringspunkt og tangenthældning, så kan jeg på baggrund af det beregne de to koefficienter B og C. Så det er så det, jeg gør her. Læg mærke til, at man godt kan have to kommandoer på samme linje, hvis man adskiller dem med kolon, semikolon. Så nu har jeg altså A, B og C, og så har jeg funktionen f af x. Så kan jeg definere den. Så skal jeg have fat i tangenten til funktionen, som har røringspunktet x1, y1 og hældningen d. Og det er der en kommando, der hedder line, der kan klare for mig. Og jeg kalder tangenten for t. Så line kalder jeg med et punkt, x1, y1. Det vil sige, at linjen skal gå igennem det her punkt, og det skal have hældningen d. Så kommer det lidt mere besværligt, fordi nu skal jeg til at konstruere, hvad det er, jeg spørger efter, hvad det korrekte svar er. Så nu vælger jeg et tilfældigt tal mellem 1 og 4, og lad os sige, at jeg vælger 1. For eksempel. Så skal jeg nu komponere det korrekte svar, den korrekte svarmulighed. Den skal nemlig komponeres af nogle variable tekst 1, x1, tekst 2 og k-svar. Så det er altså fire variable. x1, den har jeg jo allerede. Nu skal jeg så have fat i tekst 1. Den får jeg her. Den skal jeg vælge ud fra liste 1, hvor der er fire muligheder. Men da jeg heroppe valgte, at typen skulle være 1, altså lad os sige, at jeg fik valgt 1, så er tekst 1 det nu den første, det første element i listen, liste 1. Så liste 1 type, det vil i det her tilfælde så give differentialkoefficienten i. Så tekst 1 ville bestå af, eller tekst 1 ville have værdien, differentialkoefficienten i den tekst, der står her. Så skal jeg bruge en liste 2, som skal ligesom afslutte spørgsmålet, eller næsten afslutte spørgsmålet. Og da det var valgmulighed 1, jeg havde fat i, så ville det være R.
Så tekst 2, liste 2, punktum type, det vil være punktum 1, D1, DDR. Og liste 3, som er det korrekte svar, ja, der skal jeg også ind i den første indgang her, så det vil være D. Så alt i alt, så vil der komme til at stå tekst 1, det er altså differentialkoefficienten i x1, det var jo røringspunkts x-koordinat, r, og så k-svar, det var d, som er min differentialkoefficient. Så i det her tilfælde ville det korrekte svar altså være noget stil med differentialkoefficienten i for eksempel 4 er 1,5, kunne det være. Så skal jeg på samme måde komponere en respons på det korrekte svar, og det foregår på samme måde. Jeg bruger igen den her type variabel, som jeg valgte heroppe, tilfældigt mellem 1 og 4. Og jeg skal også vælge nogle forkerte svar. Det er jo lige så vigtigt, når man laver en multiple choice, så skal man selvfølgelig sørge for, at der er et af svarene, der er rigtigt, men man skal jo også vælge nogle forkerte muligheder. Og jeg har brug for 2 forkerte svar. Dem opbygger jeg på samme måde. Der vælger jeg bare en F-type 1, altså et forkert svar vælger jeg her mellem 1 og 4, og F-type 2, også det andet forkerte svar, vælger jeg også mellem 1 og 4, bare sådan, at jeg sørger for ikke at vælge den samme type som F-type 1 her. Så det kan man skrive på den her måde. Så vælge tilfældigt tal fra 1 til 4, undtagen eller minus, det som jeg lige har valgt. Det er lidt kompliceret det her. Sådan er det bare nogle gange, når man skal lave nogle sådan komplekse svar. Og der skal også være noget respons. Og så kommer jeg ned her, hvor jeg skal plotte grafen for funktionen. Og der bruger jeg igen sådan en plotter her, der definerer grafvinduet, kalder jeg PL. Og der fortæller jeg, at punktet 0,0 skal være i centrum af grafvinduet, og grafvinduet skal være 20 enheder bredt og 20 enheder højt. Og så kalder jeg plot 3 gange, fordi første gang jeg kalder plot, så vil jeg tegne grafen for F, det er det her, jeg bruger det her grafvindue PL, tegner grafen for F, og den skal tegnes i blå, og den skal tegnes med en stregtykkelse på 2. Og det næste, jeg tegner her i det samme grafvindue, det er T, og T, det var jo tangenten, og den skal tegnes rød. Der skriver jeg ikke noget om, hvor bred den skal være, så den bliver kun, så vidt jeg husker, en bred. Og endelig til sidst, så skal jeg også lige tegne mit røringspunkt. Så det er jo det punkt x1,y1, og det vil jeg gerne have tegnet i sort. Og det er det.